men det er jo Louise her i Slagkongens varme stol. Vi skal have nogle spørgsmål. Jeg er lige til frem her. Okay. Første. Hvis du skulle ændre noget, hvad ville du så helst ændre ved dig selv? Jeg vil ikke ændre noget med mig selv. Altså, det er jo vigtigt at elske sig selv, ikke? Altså, ej, det vil jeg ikke. Det vil jeg vitterligt ikke. Altså, det er vigtigt at have noget selvværd og noget selvtillid, og nogle gange går det sgu galt, ikke? Men det er vigtigt at tro på sig selv, ikke? Lad være med at ændre noget. Okay. Hvor meget træner du? Jeg træner aldrig nogensinde. Jeg tror, det er sådan mindst et halvt år siden, jeg nogensinde har været i fitnesscenteret, ikke? Det eneste tidspunkt, jeg skulle være i fitnesscenteret, ikke? Det var for at kigge på lidt lækre fyre. Det kan vi jo godt lide nogle gange, ikke? Men det skulle være den eneste grund. Hvordan scorer man dig? Man scorer mig ved at være 100% ærlig. Kom op til mig. Sige sådan der, ved hvad, altså, du ser pisse ud. Eller sådan, hvad du nu har tænkt dig at sige. Sådan der, vær dig selv, altså 100%. Vær lidt af en alfa, sådan der. Vis, at du vil mig og kun mig, ikke? Altså sådan, vis, at du har lidt selvtillid, og vis, at du er ligeglad med andre. Altså, det er sgu det. Og du skal lade være med at drikke øl. Jeg kan simpelthen ikke klare lukkende øl. Altså, puha. Så siger jeg bare nej tak med det samme. Hvem er den lækreste reality-fyr i Danmark? Okay, den er jeg klar på, ikke? Han har en casting, og det er fucking nedre. Men det er Morten fra sæson 1. Og jeg tror også, han er i sæson 2, faktisk, ikke? Altså, jeg har bare altid haft et crush på ham. Altså, hvis han havde sagt dig og mig lige nu, ikke? Så havde jeg bare taget kagen. Det er der ikke nogen tvivl om. Ja, der er så også den eneste, tror jeg. Hvad kunne du aldrig finde på? Ej, det er faktisk et svært spørgsmål. Altså, jeg tror faktisk sådan der, at jeg kunne finde på det mest, ikke? Jeg lever meget nuet. Nuet, you know. Altså sådan, jeg lever meget sådan der. Jeg gør sådan der lige præcis, hvad jeg lyst til, når jeg har lyst. Men ej, hvad kunne jeg aldrig finde på? Jeg kunne aldrig finde på. Og hvis der er en, der siger sådan der, hvad jeg skulle gøre, så gør jeg det omvendt. Altså, jeg kunne aldrig nogensinde finde på at gøre det, den person havde tænkt sig, at jeg skulle gøre. Ej, det havde jeg aldrig. Nej, nej. Så skal han sige det omvendt, så skal han nok gøre det. Hvem taler I mest med fra X on the Beach? Jeg taler mest med, i hvert fald Justina, hun er number one. Sofie snakker også rigtig meget med. Hun snakker med Asbjørn og Mikkel. Sara snakker jeg faktisk mest med, tror jeg. Ja, hun har også været hjemme hos mig sådan der i over en uge og sådan noget og sovet. Altså, vi lever nærmest sammen jo. Ja, jeg tror, det er nogle af dem. Ja. Altså, de andre ses jeg også med, men sådan, det er bare dem, jeg sådan, snakker mest med, ikke? Hvad har det betydet, at I har været med i X on the Beach? Altså, jeg vil sige, jeg har faktisk virkelig sådan der lært meget om mig selv. Altså, jeg har lært sådan. Det er fordi, der er mange personer, der sådan der siger, at jeg snakker hele tiden, du ved, bla bla bla-agtigt, ikke? Men jeg var sådan, ja, du ved, jeg har det bare sjovt, ikke? Men jeg har faktisk lært meget af mig selv, ved at jeg skal sige nogle relevante ting nogle gange. Altså folk, de synes sådan der, at nogle gange så snakker jeg sådan der, snakker, du ved, bare mit eget liv og sådan noget, sådan, og jeg synes jo, det er mega sjovt, ikke? Men der er nogen, der synes, at det bliver lidt for meget nogle gange. Så altså, jeg tror, jeg har lært sådan der at holde min kæft lidt nogle gange, ikke? Altså, det er jo altid sådan, du ved, jeg er jo også, jeg er ikke, det står jeg også ved jo. Men nogle gange må man sgu også lytte til andre, ikke? Så jeg tror sådan, det er det, jeg har lært mest, det er sådan der, lige, du ved, hold min kæft nogle gange, og andre, de vil snakke.